er lang distance telefonar, og jeg ringer til numre langt herfra. Jeg kalder centralen hver eneste gang, og beder hende give mig Afghanistan. Jeg ringer til stjerner i Hollywood, John Wayne er i røret, og jeg giver ham et trut. Jeg gik i den tro, han var hårdheden selv, men han taber røret og råber om hjælp. Et tal mere på skiven, og linjen er klar. Mellem mig og Richard Nixon fra sit badekar. Han spørger Janus, hvordan tjener jeg bedst fædrelandet. Jeg siger Richard, tag en time under badevandet. I går var paven i røret så bedrøvelig. At indføre den her p-tablet bliver over mit hellige lige. Jeg siger Paul, nu ikke så drastisk, du er flink, men blot lidt sen. Du lader kvinden klare sit, det er trods alt ikke dit problem. Få fat på præsidenten i Rhodesia, og spørg og sig mig, Ian, er det rigtigt? Du behandler de indfødte som det rene skidt. Han siger, tag det roligt, Janus, ikke alt er sort og hvidt. Jeg ringede til numre langt herfra, og jeg prøvede at kommunikere, men de sagde bu, bæ og bi. Min samtale er slut, jeg har ikke mere at sige.